Jeg vil gerne vise lidt om, hvordan man kan hive bestemte værdier ud af en vektor eller matrice i MATLAB. Og lad os først tage fat på noget, som vi kan bruge som eksempel, og så bagefter arbejde lidt med det. Så jeg laver en matrice ved hjælp af den funktion, der hedder magic, der laver det, vi kalder et magisk firkant, som har den egenskab, hvis man lægger alle værdierne sammen i en række eller en kolonne, så giver det præcis det samme, og jeg mener egentlig også, at det skal gælde på diagonalerne. Så det kan vi se, om vi er i stand til at hive de her værdier ud. Så noget af det første, der kan være interessant at tage fat i her, det er at sige, jamen, hvordan kan vi hive en bestemt række ud? Hvis jeg gerne vil have den anden række ud, og den har alle værdierne, så kan jeg skrive 2 kolon, eller 2 komma kolon. Og så hiver jeg alt ud fra anden række, og eller så hiver jeg anden række ud, og jeg hiver alle værdierne ud fra den række. Så hvis jeg gør det her, så kan jeg prøve at se, om A er defineret til at være den her størrelse, og den anden række ligger her, og hvis jeg nu hiver værdierne ud, så får jeg værdierne ud fra den anden række, så ved hjælp af den her notation, så får jeg præcis værdien af anden række. Jeg kan også undgår lige, at den der viser noget. Så kan jeg sige, at jeg både vil have anden og tredje række ud, ved at sætte dem ind i en liste, og så får jeg det her som resultat. Så der har vi anden række, og vi har tredje række. Så ud fra det her er jeg i stand til at tage nogle bestemte værdier ind i A, og så pille dem ud. Godt. Vi prøver lige med lidt mere her. Nu har vi igen A-matrisen. Hvis jeg så gerne vil have det her 12-tal pillet ud, så står den på række 3, kolonne 4. Så der kan jeg skrive A 3, parentes 3,4. Og så får jeg lige præcis 12-tallet ud hernede. Hvis jeg nu både var interesseret i at få altså alle værdierne i den fjerde række ud, så undskyld, den fjerde kolonne. Så skal jeg sige, at jeg vil have værdier ud fra alle rækker. Det markerer ved det første kolon her. Og så siger jeg, at jeg kun vil have ting fra fjerde kolonne. Så når jeg kører kodestumpen her, så får jeg resultatet. Hernede det bliver alle værdierne i den fjerde kolonne. Så lad os prøve at se, om vi kan eftervise de her egenskaber ved det magiske kvadrat. Så hvis jeg nu siger sum, og så siger jeg a, og jeg vil gerne have summen ud for den første række, så kan jeg se, hvad er værdien af den? Den er 34. Så spørgsmålet om vi har de samme summe for de andre rækker her. Jeg skriver lige rå 1, rå 2, rå 3 og 4. Sådan der. Det ser ud til, at de alle sammen giver 34. Så det ser jo faktisk ret pænt ud. Og tilsvarende kan vi så lave med kolonnerne, hvor vi hiver værdierne for alle rækkerne ud, og så tager værdien for kolonne 1. Så se, hvad kommer det ud her. Og derfor er vi igen 34. Det er faktisk præcis samme sum som den oprindelige. Og hvad har vi mere? Så skal vi se, om vi kan pille elementerne ud langs diagonalen. Den er jeg straks mere i tvivl om, hvordan man gør. Jeg har lyst til at prøve en ting, og jeg har også en mistanke til, at den nok kommer til at fejle. Men hvis vi nu tager, at vi gerne vil have det første element ud, det hedder så 1,1. Det var 16, vi skal lige have af og sammenligne med. Så skal vi have 11 ud og 6 og 1. Så har vi 16 og 11. Det ser fint ud. Og så har vi 6 og 1. Så har vi altså alle elementerne ud her. Så langt så godt. Men hvis jeg gerne vil pille det ud på den her måde, så giver det måske lidt ballade. Men lad os se, om det alligevel kan lade sig gøre.
Fordi hvis jeg nu siger, at alle de værdier, jeg gerne vil have ud her, det er 1, 2, 3 og 4. Og så tilsvarende herude. Så får jeg hele matricen. Fordi herude der siger jeg, at jeg vil have noget fra alle fire rækker. Og jeg siger også, at jeg vil have noget fra alle fire kolonner. Jamen, så får jeg det hele. Mens det, jeg var interesseret i, det var kun at plukke dem ud sådan enkeltvis. Nå. Hvad kan vi gøre ud over det? Så kan vi selvfølgelig tage en forlygge, hvor vi har en eller anden variabel, der kører fra 1 op til 4, fordi vi har en 4x4 matrice at se på. Og så hiver vi værdien ud af A på plads K, K. Og så får jeg faktisk alle gang til alle værdierne her med 16, 11, 6 og 1. Og vi kan få den til at regne summen ud. Sådan der, og det giver også 34. Hvad mangler vi ellers? Så det var den diagonal, der gik skråt ned. Og så har vi diagonalen, der går skråt op. Og for at ramme den, hvordan gør vi så det? Så i den første række, der er det sidste element, vi skal have fat i. Så der skal der blive et firtal her. K er 1, så det bliver noget med 5 minus k. Så kan vi køre den her, det giver også 34. Super. Så nu har vi faktisk fået tjekket den her magiske firkant ud. Med at summen af alle rækkerne er 34, summen af alle kolonnerne er også 34, og de to diagonaler, hvis de er lagt sammen, de giver også 34. Så langt så godt. Så vi er altså i stand til at pille bestemte værdier ud af den her struktur. Nogle gange er man også interesseret i, jeg gør lige sådan der, CLC, for at få ryddet outputtet her. Nogle gange kan man også være interesseret i at sige, jeg vil ikke have række 2, 3 og 4 ud, men jeg vil have række alle rækkerne ud fra række 2 eller fra række 3 og så resten med. Det kan man gøre på den her måde ved at skrive 2 og så end. Og end betyder bare, det er det tal, der bliver brugt her, det er antal rækker eller kolonner, hvis det stod på den næste plads. Det er så det, der bliver taget ud. Så her vil jeg tage fra række 2 og frem til og med den sidste række. Så det er det, jeg får at se her. Nu har jeg både A, og så har jeg fra række 2, det vil sige den her, og så til og med den sidste række, som er det, der bliver taget ud. Jeg har også mulighed for at sige end minus 1, hvor man så tager nummeret på den sidste række, og så trækker man 1 fra, og så er det det, man bruger. Og der skal man tænke på, at end minus 1 bliver beregnet først, og så bagefter bruger man den her kolon operator til at finde ud af, hvor mange rækker dækker det her over. Det betyder også, at hvis man har nogle tal, man gerne vil trække fra hinanden, altså der har en liste med værdier, man vil finde ud af, hvordan ændrer værdien sig fra en plads til den næste, så kan man bestemme det ved hjælp af noget notation i stil med det her. Så hvis vi lige laver en funktion her, der siger x opløftet i anden, og vi har nogle x-værdier, der kommer her fra linspace fra 0 til 2, for eksempel, og vi vil bare gerne have 5 værdier, så laver jeg så en ny variabel, der hedder fvalst, hvor jeg har anvendt funktionen på de her 5 værdier. Så det er det, der står her. Og hvis jeg så gerne vil bestemme, jamen, hvordan ændrer værdien sig her fra 0, fra den første plads til den anden plads, så kan jeg faktisk bestemme det ved at sige fvalst fra plads 2 til end. Det giver så de sidste 4 elementer. Og så vil jeg så gerne trække de første 4 elementer fra, så derfor siger jeg fra f-valg fra 1 til n minus 1. Sådan her. Og nu har jeg to lister, der har samme længde, det vil sige, at jeg kan trække dem fra hinanden.
Og så har jeg bestemt, jamen, hvad er forskellen mellem de to første pladser? Lad mig lige se, om jeg kan få vist den der. Altså forskellen mellem de her to, ryger jeg herned. Forskellen mellem de her to, ryger jeg på den her plads. De her to på den her plads, og de her to ryger ned på pladsen hernede. Godt. Så på den her måde kan man få MATLAB til at regne med mange værdier på én gang ved at gemme dem i passende lister. Det kan nogle gange gøre koden lidt lettere at læse, når først man kender notationen. Og endnu vigtigere, så kan det også gøre koden mange gange hurtigere, når man kan lykkes med at omskrive det på den her måde. Fordi MATLAB er mere effektiv til at beregne ting på den her måde, end hvis man har en forløkke, hvor man skal gå igennem tingene med. Det er ikke en bekymring, I skal have i det her kursus, men senere hen kan det godt være relevant at vide, hvordan man bruger ting mere effektivt.